Hej, jeg hedder Emily. Hej, jeg hedder Alice. Jeg går i 9. klasse. Og jeg går i 10. klasse. Og vi er begge på fodboldlinjen. Nu vil vi se rundt på vores efterskole. Hvad laver I? Det her det er torvet. Det er her, man er, når man er fri. Og det er det, vi kalder for fællesskab. Vi har 2 haller på skolen, og det her det er den store. Der bliver trænet håndbold, og om vinteren bliver der trænet indendørs fodbold. Og hallerne bliver også brugt meget i fritiden. Og her har vi så fodboldlinjen. Herinde har vi gymnastiklinjen, og de træner 3 gange i ugen, ligesom håndbold og fodbold. Og de træner inde i springsalen, som også bliver brugt meget i fritiden. Herinde har vi redskabsrummet, som vi bruger til gymnastikopvisningerne. Og vi har 20 opvisninger i foråret. Det er fandme godt, drenge. Kom så! Vi har valgfag her på Lægården, og det har vi 2 gange om ugen. Og så har vi for eksempel CrossFit her. Og her har vi fodbold. Herinde bagved har vi vores foredragssal, og der er vi til morgensamling og aftensamling. Og til morgensamling der ser vi nyheder, får læst op i Bibelen og synger en sang. Og til aftensamling der får vi informationer, og så får vi læst post op. Her har vi et eksempel på et klasselokale. I alle klasser er der et smartboard, og der er gratis internet på hele skolen. Okay, who can tell me anything about Oscar Pistorius? Who was he? You read about him earlier this year. Nikolai? He shot his wife. That's right. He shot his wife. What else is he known for?
Her har vi spisesalen. Og her får vi 6 måltider om dagen. Her på lægården bor vi 2 til 5 personer sammen. Her har vi et eksempel på et værelse. Og her har vi en stilletime, og det er virkelig dejligt at kunne slappe af og få styr på sine lektier i stilletimen. Et år på Idrætsefterskolen Lægården Burde man ikke gå glip af.